Kan du smile til Jeg det? skal have dem. Smager det godt, Tilly? Jeg hører ikke efter mere. Hører du ikke efter mere? Nej. Hvordan kan det være? Skal du have mere kaffe? Hov. Ej, du skal ikke. Dine frækker. Din frækker. Didi. Skal du have det? Ja. Hvad hedder det? Det hedder kaffe. Men når man spørger, om man må få mere, hvad siger man så? Tak. Mere. Mere. Hvad hedder det? Kaffe. Ja, men man siger ikke bare mere. Mere? Hvad er det, man spørger? Mere. Ja, det er rigtigt. Værsgo. Hvad? Jeg ved så ikke, hvad du siger. Jeg vil have den her. Den der ske. Er det en gaffel? Er det ikke? Den kan du ikke spise det med. Hvad sidder du og laver? Mika, kan du sige nej? Kan du sige ja? Skal du flere jordbær, Tilly? Kan du sige chili? Kan du sige chili? Det er mere. Nu er det ikke mere. Nu er det ikke mere. Nu er det ikke mere. Øj, den bliver fedt. Lastbil til den store gud med det. Vupti. Der er noget midt imellem. Kører du? Er færdig? Vil du gerne have din sut? Færdig. Hvad siger man så? Tak for mad. Velbekomme. Kan du lige tage dine fingre? Og din mund? Kan du også tage din mund? Hele vejen rundt. Og i panden, Tilly. Du har også fløde i panden. Længere op, ja. Ja, det var godt. Det var godt. Tak, skat. Se. Der har du også noget. Jeg er færdig. Tak for mad. Velbekomme. Jeg er ikke dum. Nej, du er ikke dum. Er du træt, Mika?